Godmorgen og hjertelig velkommen til Vær på kanalen og velkommen til den her video. I dag der skal der ske noget lidt vildt, noget underligt. Et, min lillebror er her, han ligger lige dernede, og i dag der skal vi leve på McDonald's hele dagen. Og jeg har glædet mig en lille smule, men jeg er også en lille smule nervøs for det, fordi at man spiser McDonald's i 24 timer lyder lidt klamt. Men jeg kan også sindssygt godt lide McDonald's, så vi har faktisk lidt travlt, vi skal til afsted. Klokken er nemlig 9:30, og jeg tror, der er små med at lukke klokken 10, og det tager kvarter godt op. Så vi skal til ud af døren. Er du klar? Ja. Ja, klar til McDonald's i 24 timer. Skal i hvert fald dem der. Er den god? Det er de der make toast. Så prøver vi to af dem. Nå, kan du så fortælle mig, hvad vi har fået at spise, eller hvad vi skal have at spise? Nej. Vi har en margarine at spise, en kaffe. Så har vi to lidt af make muffin. Så skal vi have en cheese cups. Og så har vi til tre kaffe af det. Ja. Og den her, som du har regnet, der var større. Ja. Yeah. Så nu vil vi prøve at smage. Hvad skal vi smage først? En chili cheese sauce. Vi har spist toasten nu, eller næsten, og den er altså godkendt. Den kan du også godt lide. Yeah. Og den her, som er sådan en smoothie med mange ananas, den smager altså også rigtig godt. Så indtil videre er det sådan, okay, det er ikke så morgenmadsagtigt, men det smager fint nok. Altså jeg vil sige, vi sidder faktisk alene lige nu, føler jeg. Det er dejligt. Det er dejligt, så kan man filme, når nogen kigger på hende. Mm. Så vi er her alene, der sker noget, kan vi høre derom, men vi er her rimelig meget alene, så. Har du lagt smagen i muffin? Næsten. Mm-hmm. Jeg har fået den uden ost, for jeg kan også godt tåle ost. Jeg har bare lige fået det i toasten, men er du klar? Ja. Solid. Lidt underligt. Mm-hmm. Altså, det er helt sådan, jeg synes, som bacon er meget godt. Mm-hmm. Men var det ikke den der, du mente med spejlæg? Jo, men det er bare helt... Det er bare sådan... Gennemkogt. Ja. Gennemkogt. Altså... Det smager bedre. Det er godt spises. Mm. Men... Jeg vil hellere have pandekager, som i USA. Ja. Så er vi hjemme igen, og jeg kunne simpelthen ikke spise op. Vi regnede sammen, hvor mange kalorier vi fik spist. Og skal selvfølgelig nok reveal det senere. Men jeg tog altså den her toast med hjem, og kaffen med hjem, for jeg kunne simpelthen ikke få den ned. B, han klarede den. Yeah. Du fik kværende det hele, nu har du også lidt ondt i maven. Ja. Så for alt det, vi købte, så kom vi af med 125,5. Og det synes jeg egentlig er en okay pris, fordi vi købte ret meget. Så nu vil vi lige slå mave og slappe af, fordi vi føler lidt, der er ikke rigtig noget energi i kroppen i dag. Så ja, og så ser vi, når vi skal have noget frokost. Om det bliver mega tidligt, eller om vi slet ikke har lyst til noget at spise. Who knows? Så er det blevet frokosttid, klokken er nu lidt i to, og nu skal vi ned her med McDonald's. Og vejret er lige stoppet med at regne, så... Vejret er lige stoppet med at regne. Det er lige stoppet med at regne. Så nu skal vi skynde os afsted, så vi kan få noget mad. Så er du sulten? Lidt. Lidt. Jeg er ikke sulten overhovedet. Jeg har ikke lyst til McDonald's, og alligevel så har jeg lidt lyst til nuggets. Men nu skal vi finde ud af, vi skal ned her og spise. Så er vi på vej. Og det gode ved, kan man jo sige, ved, at vi skal gå ned til McDonald's, at vi lige får brugt kroppen og motioneret lidt, inden vi kommer derned. Når vi spiser så mange kalorier. Vi får 9 nuggets. Mm. McBacon. En vanille milkshake. Kæmpe. Ja. En Happy Meal. Ja. Med gulerødder og nuggets og fries. Og soda. Og alt for meget. Ja. Har du smagt en McBacon før? Nej, det har jeg ikke. Mops. Ja. Nu er klokken blevet 20:07, og vi har lavet absolutely nothing. Sådan er det bare, jeg tror bare, vi er dogne i dag. Det er sådan lidt noget øvevejr, og man har heller ikke noget energi, og man er sådan lidt klam midt, men stadig sulten. Men nu er det tid til, vi skal ud og have noget mad. Okay. Yeah. Vi ville have bestilt fra Volt, altså fra McDonald's fra Volt, men det var simpelthen for dyrt i levering, og jeg nægter simpelthen at betale for det, når vi går, og der er kvarter. Så nu vil jeg op og hente maden, og så tage den med herhjem, fordi jeg skal ikke sidde på McDonald's igen, og så solgte jeg igen kanin. Det er bare pinligt. Så nu... skal vi get going, og jeg tror faktisk, jeg skal overveje, om jeg skal
have den der salat fra McDonald's, fordi jeg kan ikke spise mere burger og pomfritter og alt det der. Og så skal vi have en is med hjem. Jeg føler lidt, at vi ligesom har lavet den her en dag i dag. Så har vi fået båret McDonald's hjem, og det var sådan pinligt at gå med det her hjem. Jeg tror det ikke meget helt, men det var pinligt nok at tænke på det. Men hernede har vi altså is og drikkevarer, og så har vi alt noget her. Så vi skal lige pakke det ud og spise. Burger! Min burger! Nå, hvad har du fået? En ødelagt burger. Big Mac. Yes. Og en kæmpe sodavand og en kæmpe fries. Jeg har fået det samme, og så har jeg bestilt til cheese tops. En Big Tasty, pudding, hvis bare. Uden ost og løg. Hot wings, banana mayo, æbler og gulerødder, fordi jeg simpelthen ikke, altså jeg havde egentlig ikke lyst til det der, men de havde ikke noget salat. Flot. Og så har jeg brugt den her bananmilkshake, som jeg er mega spændt på at prøve. Og så glemte jeg også lige at sige, at vi selvfølgelig også har købt to McFlurry til dessert. Nu skal vi smide den her med banan. Har I smagt den før? Det går godt for dig derovre. Åh, det smager fodret med banan. Altså, jeg har virkelig lyst til det her med. Er I fint fat? Jeg skal jo skulle ud og købe tre af dem, der i stedet for noget mad. Ej, det her bliver også klamt hurtigt. Altså fordi vi så meget ender med at spise 3.000 kalorier. Det er faktisk virkelig klamt. Ja. Og mæssende. Altså 434 kalorier. Mm. Ikke bare satan. I konfritterne. Ja. Der burde have 844 i en Big Mac eller sådan noget. Så er du oppe på 3.000 kalorier nu. Mm. Ja, jeg spiste dem her. Og lukket din sodavand. Okay, det er ikke så kvalmende at spise, som jeg havde frygtet. Der er næsten 200 kalorier i sådan her. Det er fandme klamt. Hvordan kan der overhovedet være det? Bare fedt. Good to know. Hvor mange kalorier var det den der? Næsten 200. Hold da. Hvor er det det? Der er 667 kalorier i 100 gram, eller 100 milliliter, og der er 30 milliliter. Okay, så jeg er ikke helt færdig med at spise nu, men Benjamin er blevet færdig, og han har også en dessert tilbage, en McFlurry med dime. Men når han har spist det, så har han til morgenmad spist 852 kalorier, til frokost 1201,25 kalorier, aftensmad 1272 kalorier, og dessert 371, og det er 3696,25 kalorier i alt. Føj, er det klamt. Føj, det var ulækkert. Ej. Okay. Til morgenmad, der har jeg spist 982 kalorier. Til frokost har jeg fået 782 kalorier. Så skal vi lige have beregnet aftensmaden. Og så er vi tilbage. Okay, er vi klar til det samlede? Hvad? Ja. Kan du huske, hvad dit var? 3.600. Okay. Okay, så til aftensmad har jeg spist 1281,57 kalorier, og så til dessert har jeg også McFlurry, som er 371 kalorier, så i alt kommer jeg op på 3416,57 kalorier. Det er seriøst, det er det dobbelte af, hvad jeg burde have spist. Det er fandme klam. Og jeg vil sige så meget, at it's not worth it. Fordi at vi er sådan, altså jeg har hovedpine, eller sådan små hovedpine, jeg er sådan doven. Jeg er heller ikke doven. Jeg er ondt i maven. Du er i maven. Er du, føler du ikke sådan slatten? Sådan? Nej. Nå. Jeg vil blive meget sådan, føler jeg. Kan jeg ikke? Jeg skal lige sige, du går bare i gang. Ja, og så giver det altså også meget luft i maven. Ikke mig, men med de andre. Hvad sker der lige for jer? Det er hårdt at spise McDonald's en hel dag. Altså, jeg har virkelig ingen energi. Jeg er så træt, og klokken er 9:30. Kan vi lige anbefale? Har du energi? Vi mangler stadig vores is, så hold ud. Hold ud.
Det var alt for den her video. Tusind tak, fordi I så med. Det var noget af en oplevelse. Det er bestemt ikke noget, jeg har tænkt mig at gøre igen. Min lillebror og jeg endte med at spise lidt over 7.000 kalorier til sammen. Vi fik brugt næsten 500 kroner på McDonald's på den dag, og jeg kan bare sige så meget som, at det kan ikke anbefales. Jeg følte mig sådan lidt klam indeni, og det gjorde, ved jeg, at min lillebror også gjorde. Jeg havde hovedpine, og jeg følte mig sådan slatten og doven. Han havde ondt i maven, så det var ikke ligefrem noget sådan... Ja, vi fik det godt af, kan man sige. Jeg kan bare sige så meget som, at det kan jeg ikke anbefale, og det gør jeg i hvert fald ikke igen. Men jeg håber alligevel, at I kunne lide at se med, og jeg synes, det var sjovt. Og husk at like videoen, husk at subscribe til kanalen, og husk at smide en kommentar, hvis der er noget andet, du gerne vil se. Og ellers ses vi bare i min næste video.